noget tid til den her verdens stærkeste chili. Hvad siger du til det? Vi siger bare, at det er den her. Det er den, vi skal spise. Verdens stærkeste chili. Det, der kendetegner den verdens stærkeste chili, det er, at den har sådan en lille, hvad kan man kalde, en hale på, nede for enden. Ja. Så man kan meget nemt kende den. Det var lige vand. Sikkerheden frem for alt. Okay, så... Ja. Når jeg har skåret i den her, så er den bare tilbage. Hvad det hedder... Den her chili jo, den er jo rimelig syg hovedstærk. I kan selv se Chili Claus video med Bubber. Skal jeg se, bare... der kan I se, nej. Ja. Det er fandme ulækker. Man kan dufte det, det går allerede rundt i næsen. Ja, og vi vil også godt lige sige undskyld, for at vi ikke har lagt så mange videoer ud. Ja. Her for tiden. Vi har haft det ret travlt. Ja. Så ja, det må jeg undskylde. Men så nu er vi tilbage. Ja, og så er det nu derfor, at vi tager verdens stærkeste. Så. Vil du have den? Ja, det skal vi ikke. Vil du have lidt mindre? Jeg kan snart. Jeg ryster helt. Ja, så hvad det hedder, det er så det, vi skal spise. Så, ja, lad os se, hvordan det går. Ja. Ja, hvad det hedder, så nu starter vi. Nu vi spiser den, Frederik. Jeg har haft den her, jeg har bestilt den derhjemme over chilismagen.dk. Jeg laver et link nede i beskrivelsen, så kan I selv gå ind og købe jeres chilier. Rigtig godt sted. Man kan også købe chilislik derinde, men nok om det. Nu skal vi i gang. Og hvad det hedder, jeg vil også lige, lave et shout-out til en af vores venners kanaler, som hedder Anto Madison. Ja. Så shout-out til ham. Og så vi vil også lige, lave shout-out til min kanal, Snapster. Ja, jeg håber, I kan lide videoen og abonnere. Vi laver links nede i beskrivelsen til Anto Madison og hans kanal. Så er det nu. Hvad nu? Nej. Okay. I fatter ikke, hvor nervøse vi er lige nu. Vi har aldrig spist noget så stærkt. Stærkeste, jeg tror, jeg spiste Ghost. Det var fandme også stærkt. Men nu skal vi nu. Okay. Skål. Oh fuck. Holy fuck. Nej. Husk at tygge den grundigt.